Her har vi Morten, hovedpersonen, fordi det er hans telefon. Ellers... Skal der stå pause? Ja. Nå, okay så. Så ser vi lige ned ad ham. Og sagde nogle dyre sko her. Hvad er det? Hvad er det? Puma? Nej. Vil du filme? Ja, okay. Nej. Du skal lægge bolden, baby. Ja. Skal vi... Og se, det her det er detalje. Det er godt for fansene. Der man rykker lidt i bukserne. Okay, godt. Så har vi... Så, ja. Ja. Skal jeg tage? Ja, gør du det, så tager jeg lige siden her. Undskyld fans, men jeg ved ikke, hvad der gik galt. For fanden, han kan jonglere ham der, drengen. Det fik jeg ikke med. Prøv at lave den igen. Skal jeg drible en? Du dribler kameramanden. Så giv billede. Så, baby. Baby, stop det der 82. Ja, så. Fik du det med? Ja. Fedt. Okay, nu skal jeg lave rundt af duefinden her. Ja, du... Fuck. Ja. Nu skal vi afgøre, hvem der vinder. Hej, jeg ved godt, jeg er en af stjernerne her. Men jeg er aldrig lige så god som Ronaldinho. Ronaldinho, det er en af vores fans, som har blandt andet lært os nogle gode finder. Og vi skal nu se et af de gode finder. Det var faktisk okay. Det var den faktisk. Hun filmer også den ko, mand. Hey! Hey, film mig.